putte han? Nej, så er det nok sådan der. Oh my god. Ej, kan vi ikke lige putte alle sådan... Ej, vi skal bruge den her til at slå med. Luk døren. Undskyld mig. Den her planet Eclipse, Karoline, har du landet på en Eclipse-planet? Nej, luk døren! Jeg skal lukke! Eclipse, eller hvad? Den havde jeg ikke set. Den gør nu. Var det en Eclipse, du landede på? Hvad Vi skal lige bærne den her runde. Hvordan var det? Dyk for satan. Nå, så det synes jeg altså var døde. Der var et eller andet geni, der valgte at lande os på en Eclipse-planet. Eller hvad kan der lade med at give op på os, altså. Jeg tror, du skal være online, før jeg kan invite dig. Nej! Nej, og nu dør vi jo. Oh my god. Eller, måske det her nok. Nej, det tror jeg ikke, det er. Vi kan prøve. Hvad lige med at lade? Boston. 329 har vi gjort. Hvad er meget sikkert? 329. Okay, så vi skal smide nogens krop, nogens lig ind i maskinen, så... så hvem dør? Klar, når der er. Yes, her er klar. Hvorfor solgte vi key? Hvorfor solgte vi Nej, key? stop, der er key for helvede. Vi er lige et andet, så de skal lige få det... Gå væk. Pas på. Der sidder Panda. Nej, det var det ikke. Nej, jeg døde ikke. Karoline, det er den mest inkompetente fucking company, jeg nogensinde har set. Ja. Vent da til det. Let skibet for helvede, jeg skal nok komme. Let's go. Skal der det hele? Smut bare hjælpe på den måde der. Er det ikke god? Okay. Hvad kalder du hende? Nå, jeg kom. Panda, du er en ko. Var jeg lige nødt Værsgo. til at Nu begynder de at kalde den ko. Altså, hvem var det, der synes, det var sjovt at dræbe mig? Måske mig? Det er ikke noget, jeg kender til. Hvor ikke mig. Det er klart, når det gør op betalt Det der. og let. Hallo? Han vil gerne ud igen. Jeg skal bare snakke. Jeg vil gerne hjem nu. Er den der PVN? Prøv at se, Nora, hvor fanden er du? Prøv at se, Scurry, han er... Gider du godt lige stå stille? Han er employee. Prøv at se. Hvor? Er der her? Okay. Der. Selvmordsmission. Hop. Nej. Husk det der, det er PVN's første tur, så vi skal lige... Nå, vi hopper. Jeg har gør købt nogle det. ting, by the way, så vent med at gå. Jeg har købt nogle ting. Hvad har du? Har du købt? Ja, jeg tænker, I gerne vil have flashlights nu. Ja, for satan. Gå under den. Og radioer. Jeg har også købt radioer. Hvordan snakker man? Hallo? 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 Hvad? Er du på skibet? Karoline? Hvad med TikTok. Jeg kan godt blive på skibet. Hallo? Ja, det er vi også. Virker den her? Kan I høre mig? Ja. Gør det helt lidt. Hallo? Hvor er I henne? Er de indenfor? Jeg ved ikke, der er derovre. Okay. Så lige nu kan vi se, at vi kigger på kaptajn eller noget kort. Hoppe, bare gå, lad os lige gå indenfor. Jeg ved ikke, hvad jeg tørre det der. Okay. Der er sådan... Her der er en mine. Nå, er der nogen, der har lyst til at stå på den der? Der er en mine her, så træder på den, så... Vent, så bare... Prediction, det var Karoline. Så skal du bare på den her, der har... Nej, det var... Så hvis der kommer et monster, så skal du bare ud med dig. Okay. Og ikke træde på den der, så spring. Det er mig. Jeg tror, jeg kommer til at smide min radio. Åh nej. Nu smider det på krig. Den høje sorte ting skal du lade være med at kigge på. Hvad? Den høje sorte mand skal man lade være med at kigge på. Hvilken en? Hvor er den? Den der, Den der fire exit, der ser lidt suspicious ud. den er ikke her, men det skal man bare lade være med at gøre. Victor, vil du ikke lige prøve at tage den der fire exit der? Nej, vi har allerede mistet en til den. Ej, har vi? Har vi? Umuligt.
Der er en fucking... Det er sådan en, der hedder sådan en skyggeting her. Den er til venstre. Okay, kig på den, ikke? Den til højre er det så... Jeg siger gerne hej til en dragon. Jeg savner dem. Hvor er den? Altså, skal bare lyse på den, så går den væk, synes jeg. Ej, der er tød her. Der er tød her. Den er en et eller andet sted. Fuck, der er tød her. Ej, det er klart. There you go. Jeg fik sådan Hallo? Skygge. Skygge. Yay, endelig noget loose Jarvis Pickles. Joink. Bracken, hej! Og nu vil jeg gerne stoppe med at kigge på det. Shit. Stop med at stirre, stop med at stirre! Hvad er det, jeg laver? Vi ses. Hvem er der her? Okay, vent. Vent, døde du? Han døde. Der var en, der løb bare væk. Der var en, der bare løb væk, så det var nok bevendt. Ja, det tror jeg. Shit. Der er Luke her. Luke her. Okay, jeg er sådan ligeglad. Nå. Det- Samle op for hele plads. Jeg har plads. Jeg tager din nummer, det kan vende. Han er der ikke, det kan vi nok høre os. Jeg ved ikke, om han er der. Eller der er... Der er en. Den kommer os, den kommer os, den kommer os. Hvad for en? Stop med at stirre, stop med at stirre, stop med at stirre, stop med at stirre, Den stop. er deroppe, den er deroppe, den er There deroppe. you go. Nej, det er fint, det er fint. Så længe I ikke stiger, så er den sød. Den er egentlig ikke så farlig som... Der er nogen, der kigger på den. Vi dør lige om lidt. You know, shift tab, deltag i spil. Kigger i jorden. Bare kig på den, bare kig på den. Nej, hun går fast. Bare kig ned i jorden, ikke kig op, bare kig ned i jorden. Jamen, det var fordi, der er nogen på skibet, der har skiftet, hvor minimappet kigger, så jeg kan ikke se noget længere. Det er lidt farligt. Ja, det var faktisk. Det hele taget, det der mod er lidt... Det gør det alt for let. Hvem er på skibet? Nå, nogen tager deres lige. Der er død lige her. Der er bevendt. Han blev rykket. Jeg tager... Pas på, Bracken er rundt i hjørnet, vi kan se ham. Jeg kan ikke tage hans. Hej! Er der ikke en, der kan tage hans lige? Here comes the boy. Han dræber en af jer. Nej, det var det. Blandt mine. Så lad mine. Okay, let's go. Der plejer sgu Okay, ikke det er være den her svært, sten her. Det er der. Er I okay? Ja, Bevan døde. Vi mistede 2. Ja. Har I taget hans lig? Ja, der er en, der har taget den. Okay. Han kunne være ved krop. Der var en, der blev spist til en mimik. Var det Tom eller hvad? Nej, det var skøjteren. Jeg er ret sikker på. Ja. Jeg sagde til ham, at det ikke var en rigtig, men så gik han fejl. Så gør I det. Jeg ved ikke, altså. Hej Tom. 2 døde. Ja. Vi er lidt om. Ja. Stik af. Så hopper vi. Danse. Bare skinnet. Nej, det er næsten lige kommet. Den kom i weekenden, opdateringen, Nora. Nu skal du lige... Hvilken del? Den der 4,5? 5? Hvad er det 45? Ja, Ja, 45, sorry. Ej, det er så så Ja, heldigt, den, Bevan. jo, den kom. Jo, den Jeg er. har en, jeg har din omlæg. Jo, præcis, mand. For et dage siden. Jeg er sgu da part-timer, Jeg har også Tom. Prøv at opdateret. kigge på mig. Det er bare en ind. Let's Der er go. stadig Jeg har lavet med at få traumer. Hvad faktisk ryger? ikke nu. Wow. Andre! Tilbage! De gør op i fire exit, nå. Let's go, Bevan. Du følger efter mig? Ja. Okay. Så kravler vi. Fuck. Nope, okay. Der er til den. Hele tiden. Kun er det sådan. Ja, vi har klar. Jeg sagde det. Hvad sker der? Det er noget! Jeg så den ikke. Jeg så den ikke. Jeg gik lige ind i den. Jeg så den ikke. Hvad er det? Hvad var det? Edderkop. Den Det var en æderkop. edderkop. Den spiser dig. Skal jeg gå ind og tjekke, om den er væk, eller hvad? Nej, skøjteren døde. Skøjteren også. Den er der. Skøjteren også. Se, der var en spider. Nej, lad mig gå. Han er jo ikke... Den er, når du kommer ind, så er den lige til højre. Lad Den er lige til højre inden for døren. Nå, prøv at Vi høre, dør. det vi gør, det er, jeg går ind, jeg lukker den til venstre. Okay. Og så dør jeg, og så løber jeg ind til højre. Okay. Det er godt, god plan, hey! Hey.
Er derinde, eller skal vi bare gå ind, eller Ikke hvad? nu! Jeg er en skide, mand. Ikke nu. Der er nogen, der skal skrive. Sæt på. Jeg ved ikke, hvor jeg er hen. Shit. Ikke gå derind. Hej, tak. Den er stadig ikke ved døren, sig det bare. Nå, ham der Scarden, han er også død. Shit. No. Shit. Okay, den. Det kunne også 3 dage i liv. Nu tror jeg. Ej, det gør jeg ikke. Okay. Lad være med at gå ind. Nå, lad os bare gøre okay. tilbage med de her ting. Jeg kan ikke gøre så meget. I hvert fald for nu. Det kan være, vi går tilbage igen, jo. Ja, tak, men der er på skibet. Endelig er der nogen, der gør noget, de skal. Nej, vi vil ikke død. Nu dør han. Han er i strømrummet, Okay, han er i live. Ham skal vi hen. Så sygt. Okay, vi skal hen på øren. Han er i power room. Det er til venstre, når I kommer her. Yes. Skal jeg gå ind efter ham, eller skal jeg på Vi er skibet? Er der nogen? spændende. Har I radio? Hvad har radio? Okay, så bliver Jeg har radio. Skal vi gå? Blop. Okay, yes. Frem, men der kigger der. Shit, har du ikke skal... Jeg tror bare, jeg bliver gået. Jeg tror bare, jeg bliver gået ud over. Nej, det kan jeg ikke. Der kommer æderkop. Ja. Nå, så Du vil tage den der, du vil selv holde til lige. Du det bestemmer er selv. klart. Vi prøver at redde dig, venner. Ja, den er nok mere værd. Altså lige er vi ligeglade med. Det er du bare hopper. Hop for helvede. Jeg kan ikke høre dig. Nå. Ja, Der kommer Ej, tænker, jeg at det er kun os døde, Den der på kan venner. høre. Fuck det der. Der nu. Der kommer det også. Ej, han skal bare Nej, det lukke er ikke døren. edderkoppen, det er den der anden en. Hvad laver Han æderkop kan på? komme igennem en lukket dør. Åh, shit. Fuck, jeg hører. Sådan, mand. Og gået, mand. Derude. Det er Luigi. Det ser rigtig Hvem godt blev ud. på Det ser skibet? brandgodt ud. Jeg blev på skibet, fuck. Hvad med nu? Det ved jeg ikke. Lippe. Go. Jeg Han har jeg. bliver sol på. Det- Du kan spise dem. Du kan blive spist af dem. Hvem Nå, har landmine. lavet radio? Landmine. Hvem har... Åh, en gave! Radio? Jeg har ikke. Hey! Nå. Hvad er min her? Jeg håber, at nogen her har taget radio med. Skål. Oh! Hvad var det? Det bliver skudt op på der. Jeg tror, der er en, der døde. Vi kan ikke dræbe turret. Hvad var det? Er det ham, der er CBT-genien? Godt, mand. Den kom i gang, Ja, mand. Pandas ven. Hallo. Nu dør ham der også. Kan noget Nora? Jeg tror, Hvad er nok den klogeste, så er det nok ikke død. Er det ikke en af de døde til en turret nok? Det lød så. det gør han nok. Der er ikke noget derovre. Jo, det er han. Nå. Der er en vogn indtil videre. Nå, okay, så er det blevet åbnet siden sidst. Okay. Monster. Ingen idé hvilken en, men monster. Er det her noget turret, er? Der er Ja, monster kan du dernede. ikke se den? Nej. Den står lige foran lommedækken. Vi har nok også en PVN, der er død. Det er ikke fint. Der er sådan Lige der, hvor monster. han spiller. Monster i nærheden. Kan du ikke lige skifte kamera til mig? Jeg hopper lige ned og tager hans ting. Det var da klogt. Shit. Hej, pas nu på! Hvad? Hvad fuck var det? Så var det? Nu ved du, hvordan jeg døde. Umuligt. Den er min Æderkop. Yeah, boy. Nej, No shit, fuck, shit. Hvordan døde du? Bye bye, Lad så. være. Lad mig være. Ej, han er en... Lad mig være. Jeg vil ikke være. Shit, Tom Hej, Scurry. er real one. Nice. Hvad laver han? Well, han er død. Nej, bot! Lad mig være. Luk der. Lukker de ikke der? Nej. Oh shit.
sker der? Manticore. Det er en fugl. Det er en manticore. Slap af. Nej. Oh my god. Han bliver jagtet af basically en due. Nå, hvorfor skal I det her spil. Hvad? Ja, vi er på 500. Vi har en dag. Men de har allerede The 400. laziest employee. Nå, okay. Nice. Skal folk bare lade være med at dø? Kom, Sorry. Du sad herinde i sikkerhed. Det var heller ikke lige helt efter planen. Nej, jeg har ikke noget. Fuck, vi har kun Nå. 400. Hvad fanden var... Jeg hørte ikke Jeg har ikke efter engang råd til at komme videre. Nå, skal vi bare tage det hele? Kan vi ikke Ja. op? Selv alt hvad vi har. Alt hvad vi har. Jo, vi skal også ofre nogen. Fik I også lige de der warnings? Warnings? Ja. Hvad for nogle warnings? Jeg melder mig frivilligt til offring. Man tager sådan en, de der fri. Pevin, prøv at gå over og tryk på knappen Nej. derovre, eller ringe klokken en masse gange. Ja, 100. Stop lige din lomme. Tag min lommelygte. Ja. Pas på, mig jo. Vi er glade for din offring op, ven. Tak fordi du gad at ofre din liv. Får vi penge af det? Nej. Nej, vi får kun penge, hvis vi dræber derpå. Så lander vi. Lander vi hvor, Men bror, har vi mand? råd til at... As you have not met the profit quota, your performance has been deemed below standard. Welcome to our disciplinary process. Du er out of order. Nej, vi blev roadkicket. Bare fortsæt lidt endnu. Jeg kan lide at gøre dig. Karoline. Kom. Karoline. Jeg kan lide at bønne dig. Nej, vi er døde. Det var da ikke blå. Hvad så, Norden? Nej, det er kaptajn ting. Det er Nord. Det er ikke noget. Han kunne ikke lide os åbenbart. Kan det ikke lige skifte kamera eller sådan noget? Det er fucking træls. Det synes jeg også. Hvad fanden er der overhovedet? Jeg tror, vi er det eneste tilbage. Ah, fuck! Vi går bare ud herfra. Nej. Åh, Pevin, han ved ikke, hvad han laver. Okay, hegn. Jeg ved ikke, hvad han laver. Så sødt på ham. Ej, hvor er han sød. Man kan jo heller ikke se noget. Det er også første gang, han spiller det. Ej, det er sødt på ham. Vi er bare kastet ud Okay, i det går det han her. tilbage igen. Så. Nej, nu de går bare fra ham. Nej, Han går der. Nej, kom nu, han gik det rigtige sted hen. nej. Ej, der bliver mørkt, mand. Er han ikke lige ved siden af skibet? Jo. Jo, han skal bare følge den lyseblå pil. Han er på vej i den rigtige retning. Vi er bare verdens bedste hold. Det var der næsten. Ja, han er. Ja. Lige let før han kommer på skibet, det vil være ekstra sjovt. Jeg kan ikke finde... Jeg tror bare, jeg lander er død. Hvad? Bare der er skib. I alle sammen død. Der er bare De er alle noget sammen engine døde. indenfor. Nej. Oh my god. Det kunne også. De er bare så skibet. Altså, jeg kunne ikke engang finde vej. Jeg kunne ikke engang finde ind til det, mand. Ah, okay, fair. Skal vi bare starte? Start. Du mener afslut. Der er jo ikke rigtig så meget. Okay, ikke det. Okay, stik af. Jeg gider ikke være mere. Ej, jeg sværger. Ej, det er fedt at spille med ven. Hvor er du henne? Ja, lige meget op. Det er bare Tom, der ikke gik så godt, mand. Ja, det er. Fuck, du er bare klar til at lægge mig i stikken, mand. Fuck, jeg går ikke ind med dig. Nej, eller, Skete der? i lige måde, mand, i lige måde. Jeg skulle se, at du gjorde det, hun og tæller du var ned, bare ikke klar også? til at... Og så går hun ikke selv ind, og det gør jeg Det heller gør du jo heller ikke. Den er inde til højre. du er toxic, man, red flag. Ja. Nej, Trine er ikke en red flag. Flag. Det er ikke en green flag. Nej, okay, det er lige deroppe.
Men, skal jeg gå ind og tjekke, eller hvad? Nej. Vi har lige... Gå. Ja. Må vi andre komme ind, eller hvad? Nej. Ej, det for satan. Vi er toxic masculinity, vi må ikke komme ind. Nej, Det var Karoline, der Toxic masculinity. Jeg tror ikke, du går ind under den det der liste. monster, ikke? Med masculinity. Jeg kan lide at bolle mere, og så, Ja, det tror jeg sgu godt. så kan jeg lov til at gå derfra. Jeg vil bare gerne give ham et kram, okay? Altså, jeg elsker det monster, der prøver at dræbe mig, men så var det Shit. sådan lidt, nej, jeg skulle ikke sulten. Nu spørger jeg måske bare dumt, hvor mange penge mangler vi? Vi har rigtig mange. Ikke nogen. Hvis du holder højre klik ned og kigger herover, PVN. Kig Vi har ind på godt computer og hold højre men klik vi skal ned. stadig samle flere. Der er ingen grund til at Så gå ser til du en side her. total. Nej, men det er der heller ikke nogen, der siger, vi gør. Vi er jo ikke landet for helvede. Jeg har fucked up. Jeg kan godt se, der er en turret, på. Hvad er det for noget, jeg kommer ind til? Der er en turret, på. Vi skal ind. Bare det vent. Jeg tror, det går ind i... Du kan se den på kortet. Er du klar? Ja. Gå. Okay. Så de andre er døde på turreten, så vi kan ikke rigtig redde dem. Vi skal tilbage, fuck. Så hvad vi gør er, at det ved jeg ikke. Håber det bedste. Hvor der stress. Smid krabben. Nogen gider at fjerne alle de lig. Det er træt. Altså se på. Lad os have dem i sådan en bunke herovre. Så skal de ligge op og ned på hinanden. Mandy. Hold the liver crunk. Jeg er også mandlig, Trine. Kom på bøk. Det kan være mandligt for dig. Jeg mener... Stop it. Der tjener mest. Hvorfor? Der er en, der tog mig med. Jo, vi kan ikke tage dig. Vi kunne ikke løfte dig. Er det meningen, man prøver. kan se din Det er røv? for tyk. Jeg prøvede virkelig hårdt. Kan man Så lige det? stille, Piven. Ja, man kan se din røv. Ej, kan man det? Ej! Jo. Det er meningen. Så er vi det hele. Vi har... Okay, Victor. Hvad? Det... Sos, der. Sigurd, hvis du tuller, mens jeg er, ikke også? Pømban er der seriøst på Discorden. Og det mener jeg. Nej, fuck, du er træt, Victor. Var der bare ikke? Hvis du dør nu ikke også, så dræber jeg ham. Nej, det dumme er jo heller ikke. Hvad laver du der? Hvad laver du der? Oh shit! Der er nogen der. PVM. Hvem er det der? PVM. Ja. Der er en turret derinde. Kom lige. Hvor er du Kan du henne? ikke lige hente de sidste ting, der er ude på den? PVM. Hvor er du henne? Ja. Pink, Kan du lige hente de ting, der er ude på den anden side af Fire Exit, for jeg vil ikke lige have der mere. Nej. Det bliver bare til på den. Nå. Jamen altså, så må man komme ind, når... Ham der Nora er altså virkelig dårlig. Det er bare fordi, vi løber ikke hjem på det. Jeg var den eneste, der prøvede. Ved I, hvor meget loot I lige efterlod? Nej, hvor er det meget... Prøv at se, Hvor hvor er meget vi det, har vi har fundet. Gå efter lige for helvede. Men hvad er det, vi efterlod? Hvad var det, vi Jeg må efterlod? bare lige sige, det er ikke os, der efterlod det. Det er dig, der døde der med var det. 200, måske 250, der Enig. bare lå over ved indgangen. Nå, tænk det Men nok. så skulle du bare have kommet med det i stedet for. Det prøvede jeg også på, da jeg blev jagtet af en fucking Du skal sabber. ikke hæve stemmen over for mig. Lige fremme, monster, lige fremme. Holy shit! Så. Der var så lige fremme. Prøv at gå lige frem, Victor. Bare gå direkte frem. Shit, der er nogen, der falder efter skøjteren. Fuck, jeg skal i bukserne. Der er noget. Shush, hold kæft. Shush. Luk døren. Døren. Fuck! Hold da. Ja. Shit. Hvad kan man gøre? Nå.
Ja. Kæft, der er ingen skid derinde. Vi skal bare fat i en nøgle. Det er kraftigt med at tage den HKH-spil sover. Jeg tror mine har. Carlsen, du vil lyst til at gøre det. Det er en 50-50. Nej, altså, hvordan... Okay. Hvad ses? Den der ser mere normal ud. Er vi enige? Okay. Den er så lidt mere off. Nå, hvem er off fra? Vi skærer op for dem. Altså, Kan I ikke lige smide os ting, hvis I gør det? Nej. Er det worth it? Der. Fuck, det er tungt. Så kan vi tilbage. Hvor er tilbage? Ja. Fuck, der er mange mine her. Ja, vi er i gang. Hvad er det, der løber? Hvad er det, der løber? Ikke dig, jeg mener den der blok, vi skal tage. Den Bracken. Bare rolig, den er ikke farlig. Slimen er mere farlig. Det er fint. Alt er vel. Vi skal bare vente. Du kan ikke gå ned den der vej. Bracken, den stalker dig. Og så hvis den stalker dig længe nok, uden du ser den, så knækker den din ryg og shit. Hvem er der er bagerst? Hvem er der? Mig. Hvem er der er bagerst? Er en idiot. Du har et Det er minimum. Bracken, hun kigger ikke engang på den, hun kigger ikke på den. Ja, det er det der problemet. Hun skal jo kigge på den, bare, men hun skal ikke stige. Nå. Hvad skal vi få i blokken her? Har vi nogen... Nej, vi skal Igen? Vi har jo lige været forbi. Vi skal hive den ind i lokalet. It's okay, relax. We'll be fine. Nej, men den er en lang corridor. Vi må ikke blive trapped herinde, så dør vi med sikkerhed, basically. Fuck. Shit. Nå, nogen der har lyst til at gå ind i sidelokalet for at distrahere den? Nå, kom. Jeg tror, vi hopper over. Det kan jeg ikke. Jeg er bare ikke meget. Nej, det gør jeg. Ja. Goddag. Nå, I kan bare flyve nu. Jeg kunne ikke samle nogen af deres lig eller deres items. Der er 2 slimes, der blokerer døren. Ja, vi skal Men altså de der hunde, by the way, så længe I croucher og er helt stille, så kan I ikke gå rundt om dem, som om de ikke var der. Altså, de er virkelig ikke farlige på den måde. Okay. Jeg er lidt tør for strømpen. Flashlight. Okay, hvordan kan jeg være den... dræbte en Bracken, det var lidt... Hvordan kan jeg være det laziest employee og the most profitable employee? Nora, jeg havde mit liv. Nora, Altså- prøv. Jeg havde 91 pounds. Hvordan fanden... Okay, hvor langt Nej, skal men jeg? Karoline, Bracken er ikke farlig, du skal ikke løbe fra